Det, I ser lige nu, er gamle optagelser fra nogle af de første forsøg på at lave fly. Det, de alle sammen havde til fælles, var, at de demonstrerede, hvordan man ikke skulle bygge et fly. Det var for eksempel mange, som egentlig logisk nok tænkte, at en fugl kan tydeligvis flyve. Den har vinger, der flapper, så mon ikke menneskeskabt forstørret fugl med vinger, der flapper, også vil kunne flyve. Desværre viste det sig, at det var totalt ineffektivt, og at det ikke virkede. Lidt ligesom den her flyver, og den her, og den her, og også den her. I begyndelsen vidste de tydeligvis ikke rigtig helt, hvad de lavede, fordi at det var aldrig nogen, der havde gjort det før. Men for hver gang de lærte, hvordan det ikke skulle gøres, kunne de stille lidt skarpere og sigte bedre hen imod, hvordan det kunne gøres. Indtil brødrene White i 1903 ramte plet og knækkede koden til at kunne flyve. Sidenhen har flyet som sådan ikke rigtig ændret sig, hvis man altså kigger på det fundamentale. Men hvad der til gengæld har ændret sig siden 1903, er muligheden for, at helt normale mennesker selv kan bygge et lille fly ved hjælp af information, man kan finde online og dele, man kan købe på hjemmesider. Derfor skal vi i den her video benytte os af de muligheder, de gamle legender ikke turde drømme om, for at kunne lave vores helt egen hjemmelavet fjernstyret fly. Så det allerførste step, det er, at vi selvfølgelig skal finde ud af, hvordan vi laver flyet, eller sådan mere specifikt, hvordan vi laver selve skelettet af flyet, som jeg har tænkt mig skal være af flamingo. Og jeg har prøvet nu her faktisk at lave lidt nogle forsøg, som er gået ret pis. Jeg har for eksempel prøvet at lave sådan en dårlig flyvinge ud af sådan noget her flamingo, og jeg føler ikke, det bliver så godt. Det er sådan lidt skrald det her, så jeg har fundet en anden metode til for eksempel at kunne lave flyvingerne. Og det er, at man varmer en tråd op ved at bruge strøm, og den varme kan man så bruge til virkelig clean og skære igennem flamingoen. Og så kan vi så lave nogle slags forme, og så bare skære efter de forme i flamingoen, og så lave nogle perfekte, lækre flyvinger. Og for netop at kunne lave den her slags flamingoskære, så har jeg været på jagt og fandt en slags brødrester. Eller det er faktisk sådan en hotdog-rester. Og en lampe. Så lad mig lige først prøve at skille den her. Det vil sige. Ej, så er det sådan nogle fucking trick. Sådan nogle trekantede skruetrækker. Altså, hvad? Hvorfor? Ah, fuck, se. Pis. Jeg starter lige med den her så. Au! Au, for satan. Fuck, det er så dumt ud. Sådan der. Lækkert. Så har vi en lille transformer. Okay, så grund til, at jeg skilte hotdog-kristeren ad, var fordi jeg troede, den her slags knap styrede spændingen, som på samme tid også ville kunne styre varmen. Fordi jo højere en spænding, jo flere ampere kan der løbe igennem, og jo flere ampere, jo mere ristet end bare varm hund. Så derfor tænkte jeg, at den var oplagt at bruge til flamingoskæren, så vi på den måde kunne styre spændingen, og derfor også påvirke temperaturen af kovertråden. Men det viste sig, at det bare var en timer, som vi 100% ikke kunne bruge. Så hotdog-kristeren havde skuffet mig, brændt mig af og efterladt mig uden muligheden for nemt at kunne kontrollere spændingen. Min vrede gik ud over lampetransformeren. Jeg flåede dens tyktarm ud og erstattede med en endnu tykkere tyktarm. En tyktarm, eller tykkere kovertråd med færre vendinger, som fik lavet de 230 volt fra stikkontakten om til blok 3. 3 volt var det magiske tal, løsningen på mit problem. Jeg indså, at jeg ikke havde brug for en spændingsregulator, og at det aldrig havde været nødvendigt. Nej, jeg kunne klare mig uden. Efter en skibet byggemontage for ikke at gøre den her video alt for lang, var flamingo-udskæringsmaskinen færdig og klar til brug.
Okay, nu her så er vi altså blevet helt færdige med det allerførste, som nemlig er skelettet af flyet. Og nu når vi har fået det på plads, og resultatet egentlig er blevet rimelig godt, synes jeg i hvert fald, det ser ret så clean ud det her, så kan vi gå videre til næste step, som er, at vi skal kunne få flyet til at flyve. Fordi som det er lige nu, altså så er vingerne for eksempel ikke engang monteret. Og det samme med de her bagvinger, og vi har slet ikke noget til at kunne kontrollere flyet, eller få det til at flyve fremad. Så det er altså der, hvor at alt elektronikken kommer ind i billedet, som er sponsoreret af Wish. Så vi har for eksempel fået lithiumbatterier til at kunne lave en lille batteripakke. Vi har fået propel, motor, ESC, BMS, servomotor, ledninger, krumpeflex, connections. Alle de ting, vi skal bruge til forhåbentlig at kunne få det her fly til at flyve i sidste ende. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med at lave det færdigt og så teste. Okay, nu her, så er flyet altså helt færdigt, og det ser ud til, at altså det hele, det fungerer og virker. Jesus Christ. Så nu er spørgsmålet selvfølgelig bare, altså, kan det flyve? Jeg tror godt, det kan flyve, og så er spørgsmålet selvfølgelig, om jeg kan styre det. Fordi selv hvis det kan flyve, og det er totalt perfekt, hvis jeg altså ikke kan styre det, så er det sådan lidt lige meget, fordi så styrer det alligevel, og så går det i stykker. Men lad os egentlig bare pakke det sammen, smække det ind i bilen, og så lad os finde et sted, vi kan køre med det. Køre, flyve med det, ja. Så er vi simpelthen på vej. Fuck, det bliver spændende. Det er første flyvetest, det her. Worst case scenario, det er bare, at den styrter, og den går helt i stykker. Så det er jo ikke så meget på spil. Okay, jeg tror, jeg har fundet et fint åbent sted. Så nu er det ikke andet for end at prøve. Fuck, mand. Jeg har lidt nøjere på. Tjekker lige balancepunktet. Jeg kan faktisk flyve nu. Så ved du hvad? Nu prøver jeg bare. Nu fik jeg bare. Det her, det bliver jo... Ej, nej, nej. Fuck. Okay, vi prøver. Er vi klar? Ah, fuck, det gik pis. Det var pis, det der. Nej, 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 nej. Okay. Godt. Den er klar. Nej. Det var en rigtig hurtig test, det der. Så, Wow, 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 Johannes. Status på første test. Det gik dårligt. Okay, er vi klar? Det her er det test 2. Nu håber jeg, at det går lidt bedre end sidst. Og at jeg kan finde ud af at styre den i det hele taget. Kæft, mand. Jeg har lidt nøje på. Please. Fungerer. Fuck. Okay. Jeg prøver. Hvad fuck var det der? Man, ej, mand. Og den er også brækket ind der. Det skal repareres. Jesus Christus. Den var sgu for bagheavy. Wow, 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 wow. Anden test. Gik også
dårligt. Okay, nu her så er repareret flyet, og vi er altså klar til tredje test. Så er vi simpelthen på vej. Jeg skal lige se, om I kan nå at sige alt det, jeg skal sige, indtil det er grønt. Vi skal finde et sted, hvor græsset er højt, så hvis vi nu styrter, så lander flyet forhåbentlig blødt. Og en anden ting, der gik galt sidst, det var, at tyngdepunktet det lå for langt. Det lå for langt bagud. Og det resulterede så i, at hele flyet, det ville gerne flyve opad. Og det er jo ikke super godt. Så hvis vi så bare flytter batteriet lidt længere fremad, så flytter vi på samme tid, også på tyngdepunktet, der så vil gøre, at flyet forhåbentlig flyver dejligt. Yes. Så er vi ankommet. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde... Fuck, har de klippet græsset der? Okay, jeg kunne ikke lige finde et område med noget græs, eller noget højt græs. Men jeg tænker bare lige, at jeg vil prøve alligevel. Så jeg tror, det kommer til at virke nu. Jeg krydser i hvert fald fingre for, det skal virke. Status på test nummer 3 var, at det gik lidt dårligt. Fuck! Kæft, mand, den døde. Den døde helt. Fuldstændig. Det her, det er... trælst. Det var det, jeg ville sige. Det er test nummer 4, det her, vi skal til. Yikes. Okay. Godt, vi prøver. Den fucking flyver! Den flyver! Åh, nej, pis! Det er bare mig, der ikke kan styre den. Den fløj seriøst. Ej, nej, nej. Total destruction igen. Yes. Den skal repareres igen, og så bliver jeg nødt til at prøve igen. Jeg er klar til test 5. Jeg tjekker lige balancer på. Det ligger fornuftigt, føler jeg. Aha. Nu gør jeg det. Nu giver jeg slip. Er du klar? Nej! Fuck mig. Pis. Ah, fuck sake. Det var satisfying, så længe det varede. Okay, test 6. Min strategi nu, det er bare op i luften med den. Og så tage det stille og roligt. Altså, risikoen for at jeg styrter, tror jeg er lidt lavere, fordi at jeg har en højere reaktionstid, hvis noget skulle gå galt. Men hvis jeg så styrter, så gør det også mere galt. Men lad os prøve. Hold nu kæft, jeg flyver. Oh, what the fuck? Prøv lige at se, hvad jeg laver! Wow, Johans. Okay. Nej. Fuck! Stille og roligt. Godt. Nu glider jeg langsomt ned med den. Nej. Seriøst. Okay, fuck. Den skal bare ned nu. Jeg tror nærmest, jeg lander i vandet. Nej, jeg lander i vandet! Det fløj i havet. Så man kan sige, det er noget langt. Vinden den går i den her retning. Så det var mig, der ikke kunne styre det. Jeg må ud og svømme nu. Tænker jeg, at jeg vil gå derhen. Ja. Så må man kunne komme ud, så kan jeg bare svømme hen til den. Det kan du den. Hvorfor? Det overlever du ikke. Skal du genvej? Ja. Jeg kan gå i det her sumpevand.
Okay, sætter kameraet her. Nu kan jeg slumme. Nu kan man sætte. Jeg kan bare lige sætte ind på kysten. Hvis jeg nu får krampe. Kan jeg bunde her? Ja, det kan jeg godt. Her flyder den så fint. No fucking way. Elektronikken virker stadig. Jeg kan se, den leder efter signal for den fjernbetjening, jeg har slukket. Hold nu kæft, mand. Det er jo sygt i hovedet. Det er jo fucking sygt i hovedet, det der. Ah, mine hænder. Lad mig lige slukke dig. Ah, mine fucking hænder er døde. Don't try this at home. Så jeg kom hjem i god behold, og det skal lige siges, det jeg gjorde, det ville jeg heller ikke have gjort, hvis jeg ikke var erfaren vinterbader. Og selvom jeg er det, så var det stadigvæk en smule dumt. Jeg var bare sådan, jeg skulle bare få fat i det her fly. Altså når jeg laver sådan her projekter, så totalt opslurer jeg mig selv i det, sådan, så jeg også drømmer om det. For eksempel, da jeg lavede go-karten, der drømte jeg om sådan styresystem og bremsevæske og bremsekaliberen og motoren og alt muligt mærkeligt. Og når jeg bygger højtaler, så drømmer jeg om at bygge højtaler. Og nu har jeg så drømt om flyet. Og det er sådan, så når min verden omhandler om det, og jeg har brugt så lang tid på det, jamen så var det også så pisse vigtigt for mig at få fat på det fly igen. Selvom det måske ikke var det værd for den risiko, jeg løb ved at gå ud i det kolde vand helt alene. Men udover det, altså, så synes jeg virkelig, at det har været et vellykket projekt. Fordi det kan godt være, at vi styrtede en del gang med det her fly. Nej! Men til sidst, der fløj det altså også. Hold nu kæft, jeg flyver. Og det fløj altså primært med dele fra Wish, som er videoens sponsor. I kan selvfølgelig tjekke dem ud ved linket lige ned i beskrivelsen. Så tak til Wish for at sponsorere den her video. Og selvfølgelig også tak, fordi I gad at se med. Husk at abonnere, hvis du ikke allerede har gjort det, og give den her video et kæmpe stort fedt like, hvis du altså kunne lide den. Og til allersidst, så selvfølgelig også tak til mine trofaste medlemmer. I må have det dejligt. Møgner.